Da vi stod i byrådssalen for et år siden og skålede det nye år ind, hvem skulle så have troet, at en viruspandemi 2 måneder senere vi vender op og ned på vores allesammens hverdag og på jeres muligheder for at drive forretninger. 2020 blev desværre aflysningernes, nedlukningernes, hjælpepakkernes og usikkerhedens år, og desværre med en ny nedlukning lige før jul med alvorlige konsekvenser for en stor del af jer. Det er vi meget bevidste om, men det bliver også året, hvor vi lærte at omgås hinanden med afstand og med mundbind, og hvor vi også lærte at arbejde med afstand. Vi lærte at arbejde hjemmefra og at holde videomøder. Derfor får I årets nytårshilsen på video. Jeg vil gerne på egne og byrådets vegne sige tak for et godt samarbejde i 2020. Sige tak for de positive resultater, som I og jeres medarbejdere trods alt har opnået til gavn også for kommunens beskæftigelse, velfærd og bosætning. For på trods af det hele går det fortsat godt i Aabenraa Kommune. Og det kan vi takke jer og jeres medarbejdere for. Både de af jer, der har mulighed for at holde produktionen, servicen og julen i gang trods corona, og de af jer, som investerer i udvikling og i forventning om, at markeder åbner op igen, eller nye markeder opstår efter corona. I har bidraget til, at vi i modsætning til mange andre kommuner har klaret os godt igennem krisen, beskæftigelsesmæssigt. Vi har desværre lidt flere ledige inden for serviceerhverv, men produktion og håndværk klarer sig fint. Og fremadrettet har vi tiltrukket nye, store og spændende investeringer med nye beskæftigelsesperspektiver. Hummel bygger stort internationalt distributionscenter ved Padborg. European Energy er på vej med det, der bliver Nordeuropas største solenergianlæg ved Jollerup og Foderup. V1 Holding bygger et nyt, spændende, bæredygtigt boligprojekt ved Posekær, og jeg ser flere spændende projekter i pipeline. Jeg er glad for at stå i spidsen for et samarbejdende byråd, som er enige om at prioritere bæredygtig vækst, og som deler ambitionerne om en god kommune at bo i, besøge og arbejde og drive virksomhed i. Hele byrådet står således bag budget for 2021 med markante investeringer, der forbedrer vores servicefaciliteter og samtidig bidrager til vækst og beskæftigelse i den private sektor. I Dansk Industris seneste måling af kommunens indsatser for at servicere virksomhederne, er vi hoppet mere end 25 pladser frem siden 2019. Og vi har nu igen førertrøjen i Sønderjylland. Jeg er altid lidt skeptisk over for sådanne analyser, men vi vil også have lov til at være stolte over, at vores indsatser med især at forbedre dialogen med jer bærer frugt. I DI's undersøgelse er Aabenraa rykket markant frem på information og dialog med erhvervslivet, samt på kommunens evne til at tiltrække nye borgere og nye virksomheder. Og det er vi ubetinget glade for, og det er jo egentlig den vigtigste forudsætning for at finde frem til løsninger, som gavner både jer og de fælles mål for kommunens borgere og erhvervsliv. Men vi er også bevidste om, at det ikke skal være en sovepude. Jeg og byrådet og forvaltningen på rådhuset arbejder utrætteligt med hele tiden at optimere servicen og dialogen med jer. Jeg glæder mig især til at involvere jer i vores kommende klimaarbejde gennem DK 2020-projektet, som vi sætter i gang i løbet af foråret. Og jeg håber også, at bosætningsindsatsen er et vedvarende samarbejdsområde for os. Jeg tror, vi let kan blive enige om det vigtige i at tiltrække og fastholde nye borgere, som enten er eller bliver stabil arbejdskraft i jeres virksomheder. Med budget 2021 har vi taget vigtige skridt mod en bæredygtig omstilling, som jeg forventer bliver fulgt op i de kommende års budgetforlig, blandt andet til transformation af Aabenraa Havn med etablering af museum og attraktive boligområder nord for Kiel og udvikling af Ensted til nyt havneområde og erhvervsklynge for genbrug og genanvendelse. Med de ord vil jeg ønske jer alle sammen
et rigtig godt nytår, og jeg glæder mig til samarbejdet i 2021. Godt nytår.